Velkommen alle sammen til Struer Kajakklubs 75 års jubilæum. Vi har glædet os rigtig meget til, at I skulle komme i dag og besøge os. Vi er glade for, at der er kommet så rigtig mange. Og vejret er også med os, og det synes vi simpelthen er bare så skønt, at vi en forårsdag her med skøn udsigt til vandet. 75 år er rigtig mange år, og vi er en klub med mange og lange traditioner, som går tilbage jo til starten i 1941, det vil sige under krigen. Og det synes jeg, nu har jeg jo ikke selv oplevet krigen, så jeg tænker, at starte en klub i 1941, det er altså ret epokegørende. Og jeg synes, det er ret stærkt, at nogen har gået sammen, også under besættelse af Kullev.